Kasper, hvad skal du have for drik den der? Det kan jeg ikke. Ja, du kan godt, og det ved jeg godt. Okay, og aftalen, du må godt gå ud og knække dig bagefter. Men hvad skal du have for drik den der så? Hvad der? Nej, det kan du ikke. Det skal du ikke gøre så. Splitter. Du kan ikke gøre det så. Det splitter. Lad være med at gøre det, Kasper. Det splitter. Hvis du får det dårligt, så skal du ikke gøre det. Det splitter. Ja, det kan vi sgu sagtens gøre. Det er sgu da ingenting. Hvor er det er en bundslat for helvede. Den er opsat. Ja. Der er nogen, der kan ikke om. Og så sidder I og fucker op. Fuck, hvor er livet. Hvordan har du det?